Det er spændende at være på et nyt revir. Jeg har aldrig set sort råvild i virkeligheden. Kun på film. Så det bliver spændende at se det første stykke sort råvild. Skal vi forbi med vel? Hold lavere på. Nej, han er færdig. Godt. Han venter med, at jeg skyder forbi på ham. Det er sådan ud. Nej, han ligger. Og så nu starte med. Så er det. Ja, det er min første sorte buk. Og jeg havde jo svoret for nogle år siden, at jeg ikke skulle skyde buk mere, for jeg synes det var blevet lidt for nemt. Men så kom muligheden for at skyde en sort buk. Og så, så gik der jo ild i det gamle hus igen.